I dag er jeg taget til Fosdalen oppe i Nordjylland. Og det er altså ved at være et par dage siden, jeg har været her sidst. Ej, det er også fjollet. Det er sådan noget, jeg selv siger. Det er der ikke andre, der siger. I dag er vi taget til Fosdalen i Nordjylland, og jeg glæder mig lidt til at komme herud igen, for det er ved at være nogle år siden, jeg har været her sidst. Det er sådan et godt blandet område heroppe i Nordjylland, hvor der er både hedearealer, der er nogle blandede skove af forskellige slags, der er ikke ret langt til Vesterhavet, og så er der en masse åbne arealer. Og det er godt, fordi det giver os mulighed for at komme tæt på nogle af alle de hjorte, der er her i området. Der er nemlig både kronhjorte, og der er dådyr og rådyr, så jeg tager næsten allerede nu godt love, at vi kommer tæt på dem. Om ikke andet, så ser vi måske deres spor. Det satser vi stærkt på. Og så er vejret altså med os i dag, så jeg er sikker på, at det bliver en god dag. Som sagt kan vi her i områderne omkring Fosdalen finde hele tre af de fire arter af hjorte, vi har herhjemme i Danmark. Det er altså den lille søde rådyr her. Vi kan finde de store krondyr, og vi kan finde dådyrene. Den mindste af vores hjortearter herhjemme i Danmark, det er et rådyr. Og man kan se her, den har ikke særlig store gevirer. Rådyrene finder vi altså mange af rundt omkring i landet, og de er over stort set hele Danmark, med undtagelse af nogle enkelte små øer. Den kom til Danmark efter sidste istid, da isen var væk, og man ligesom kunne komme til landet. Og det gjorde den sammen med den næste i rækken her, og det er vores krondyr. Krondyret her, det kan man godt fornemme, det er et lidt andet gevir, og det er også fordi, det er en lidt anden størrelse. Sådan en krondyr, han kan komme op og veje næsten 200 kilo, og bare gevirerne på sådan en, de kan altså veje op til 10 kilo. Så man kan godt fornemme, det er meget at slæbe rundt på, hvis man skal have den til at sidde heroppe på hovedet. I efteråret kan man ude på hedearealerne tit se sådan nogle krondyr, der slås, og det kan altså gå voldsomt for sig. De her store krondyr, de hamrer simpelthen hovederne imod hinanden i kampen om hunnerne. Når de her kampe de går i gang, så sker det af og til, at hannerne de får hamret så hårdt ind i hinanden med de her gevirer, at de simpelthen sidder fast i hinanden. Og man har før set kronhjorte, der dør af sult, fordi de simpelthen ikke kan blive enige om, hvad vej de skal gå. Den sidste hjort, vi kan finde her i områderne omkring Fosdalen, det er dådyret. Og vi kan se, det er noget anderledes, fordi den har den her store skuffel, som det hedder. Eller skovl, som nogen også kalder den. Man kan nok næsten forstå, hvordan den har fået det navn. Den har altså ikke helt de samme takker som de to andre dyr. Ligesom sikahjorten, så er dådyret indført i Danmark omkring år 1200. Men den har altså levet her for over 100.000 år siden, så vi kan vist sagtens kalde det for et dansk dyr. Grunden til, at man kan være heldig at finde sådan nogle gevirer herude i naturen, det er altså, at de smider dem hver evig eneste år. Og det kan virke ret dumt, for det må kræve mange ressourcer at gro sådan et nyt gevir her hver eneste år. Den bedste forklaring, man har fundet på det indtil videre, det er altså alle de her skader, de får efter kampene. Så giver det lige pludselig god mening, at de gror et nyt. Du finder dem tit sådan i krat, hvor der er lidt tæt bevoksning, hvor de har siddet fast nu, når de kommer gående eller løbende. Ellers så finder du dem tit ude ved en bæk, hvor de er hoppet over bækken, og så i det her stød, de får, når de lander, så er den lige røget af. Rådyret derimod, den smider altså dens gevir i efteråret, så dem finder vi nok ikke nogen af i dag. En af grundene til, det kan være rigtig svært at finde de her forskellige gevir, det er altså, at det er en rigtig, rigtig fin næringskilde for mus, og det kan man se for enden af den her tak på dådyret. Der har altså været en mus godt i gang med at gnave her, og det er altså fordi, at de her gevir, de er rigtig rige på kalk og en masse gode mineraler, som musene synes er rigtig lækkert at få. Og af den grund, så synes jeg faktisk, man skal lade dem blive herude i skovene. Her igennem Fosdalen, der løber der en lille fin kilde, der hedder Vor Frue Kilde. Og her ved kilden, der har vi altså fundet den her lille fine blomst. Og så er det altså virkelig hyggeligt med den her dejlige lyd af rindende vand. Det kan vi godt lide. Nu vil jeg se, om jeg kan finde nogle af de hjorte, der jeg er på jagt efter. Nu har vi altså haft besøg af det, der nok må være Danmarks mest nysgerrige hare. For vi stod egentlig bare her og kiggede lidt rundt i landskabet, og så hoppede den rundt herom i bakkerne bag ved mig.
Og vi blev stående, fordi vi tænkte, det kunne jo være, at man var heldig, at den kom hen til os. Og det gjorde den. Den kom helt hen på 3 meter af kameralinsen. De fleste kender haren på dens lange ører, og den hører altså rigtig godt. Den syn er til gengæld ikke så godt, og så alligevel. Den kan se næsten hele vejen rundt om sig, uden at bevæge hovedet, og det kan den, fordi dens øjne sidder lige præcis modsat. Så selvom harens syn ikke er super skarpt, så opfatter den altså alligevel næsten alt omkring sig, og hvis den føler sig truet, så stormer den afsted. Haren er sød og charmerende, men den er altså også en lille smule ulækker, for den æder nemlig sin egen lort. Det gør den for at være sikker på at udnytte alle næringsstofferne i dens føde fuldt ud. Nu er Nordjylland kendt for at være en ret flad landsdel, men det modbeviser Fosdalen så ganske fint. Nu tror jeg, jeg vil sidde mig her og nyde landskabet ved den her lille rindende bæk. Og så håber jeg lidt på at se nogle af de fugle, der er tilknyttet sådan et vandløb her. For det ved jeg, at bjergvipstjernen den er, og den har jeg aldrig nogensinde fået set. Og jeg ved, at den ses herude en gang imellem, men den er nu ret sjældent i Danmark. Lad os håbe på det. Og så er det vist også tid til at nyde en kop kaffe. Og vi fik den altså at se, den fine lille bjergvipstjert. Og man kan rigtig se, hvordan den hopper rundt hernede langs vandløbet og vipper med halen, ligesom de andre vipstjerter. Den hopper altså rundt efter insekter, den finder hernede ved det rindende, rene vand. Den minder meget om de andre vipstjerter, vi har. Ellers så kan man kende den på, at den er grålig på bagsiden og gul på maven. Det er så fedt. Den har jeg altså aldrig set før. Der er lige et ekstra kryds i bogen. Det er jeg sgu glad for. Herop langs en af skrænterne i Fosdalen, der har vi fundet den her lille fine plante snebryd. Den findes sådan hister her rundt omkring i landet, og man må sige, at den lever rigtig godt op til sit navn, for den pryder da vældig fint herinde i skovbunden. Nu har vi altså fundet en af mine absolutte yndlingsurter herude i skoven, og det er den her lille skovsyre. Man finder dem tit ude i skovene, og man finder dem faktisk rigtig ofte på sådan noget gammel død stamme, som vi finder lige her. Og hvis man kigger efter, så kan man se, at der er både nogle af de lidt ældre, og så er der nogle af de her små, friske skud. De smager altså rigtig, rigtig godt. Man skal dog lade være med at spise alt for meget af det, og holde sig til bare at krydre sine retter med det, for de er altså en lille smule giftige, hvis man får dem i alt for store mængder. Og her var de så, vores små søde rådyr, som er den mindste af vores hjortearter herhjemme i Danmark. Lige sådan 100 meter ude på sådan en lille græsareal her, der går der 3 og græsser. Vi kan kende hannerne på, at det er dem, der har det helt lille gevir, som jeg viste jer tidligere. Lige nu her i april måned, der skal hannerne ligesom have fundet deres territorier, og så prøver han ellers at lokke hunderne til. Jeg tror, der er et par hunder med ham derude. Som oftest så opdager rådyret os, før vi opdager dem. Og det gør jo så, at vi tit ser dem i flugt, og det er altså der, du kan kende dem på den her helt hvide bagdel, de har. Rådyret, det er de hjorte, vi har allerflest af i Danmark, men derfor synes jeg nu stadigvæk, det er lidt fedt at komme så tæt her på dem. Ja, og så tror jeg ellers, vi er opdaget. Men det giver os en chance for at komme ud og se, om vi kan finde nogle spor efter rådyrene, så det tror jeg lige, vi prøver. Som sagt tidligere, så plejer rådyrene og de andre hjorte at opdage os noget før vi opdager dem. Men vil man være sikker på, om der er hjorte i området omkring en, så kan man altid gå ud og lede efter dyrespor. Nu har jeg tilladt mig at sætte mig ud på den mark her for at se, om de sådan kommer her ofte. Og det kan jeg altså se, de gør, for der er rigeligt med dyrespor herude.
Når nu rådyret det er vores mindste hjorteart, så har det selvfølgelig også det mindste aftryk, når man finder det. Og her kan man altså se, at det er ikke ret meget mere end 3-4 cm langt og 2-3 cm bredt. En anden lille gave, rådyret har efterladt os herude på marken, det er lidt af dens lort. Rådyret og dådyrets lort, det kan minde utrolig meget om hinanden, for det er cirka lige så stort. Krondyrets lort til gengæld, det er altså cirka dobbelt så stort, så de er til at få øje på, når man finder dem derude. Umiddelbart er det ikke til at se, hvad sådan en lort her den består af, men hvis man sådan lige piller lidt ved den hernede, den her den er godt tør, så det gør ikke så meget. Så kan man måske fornemme, at der er en masse grønt materiale her. Det er jo altså fordi, de går og spiser græs og urter. Det var altså den første af vores hjorte her, så håbet er lysegrønt. Nu vil vi tage ud og se, om ikke vi kan finde nogle krondyr og nogle dådyr. Det var altså en fantastisk smuk tur ind igennem Fossdalen. Men herom bagved, der ligger der noget, der er mindst lige så fantastisk. Der ligger nemlig en skrænt med den smukkeste udsigt. Nu har jeg fundet noget her på skrænten, som jeg ikke lige frem havde regnet med, at jeg skulle se her. Det er nemlig den her storblomstrede kodriver. Den har jeg snakket lidt om tidligere i en film fra Trallenæs. Den kan du finde linket til hernede i bunden ved beskrivelsen. Men de her storblomstrede kodriver, de holder sig altså normalt til de østjyske og de sydøstjyske egne. Derfor er det måske lidt sjældent at finde den sådan et sted som her. Så kan man altså rigtig mærke, at vi er kommet til det nordvestlige Jylland med den her stærke blæst, der er herude. Lige nu der står jeg oppe på sådan en indlandsskrænt, og det er faktisk den største, vi har i Danmark. Og det er den Fossdalen, den løber ned igennem. Den her skrænt, den er dannet under istiden, og efter istiden den var færdig, og alt sneen den smeltede, ja, så endte det faktisk med, at lige neden for skrænten, der gik havniveauet til. Så alt det, vi ser herude bagved med de smukke heder, det var altså oversvømmet dengang lige efter sidste istid. Det synes jeg er lidt vildt at tænke på. Men her er der altså rigtig, rigtig god udsigt ud over hele området, og man kan rigtig fornemme de store hedearealer, og hvordan den her skrænt den bare fortsætter ud. Det er altså et smukt landskab. Den her skrænt den er altså over 60 meter på de højeste steder, og den giver et fantastisk udsyn ud over hedearealerne herude. Og lige præcis heden tror jeg, vi skal ud og besøge nu, for jeg har altså en idé om, at vi kan finde spor af krondyr derude. Lad os se, om de er der. Når man kommer ned for foden af skrænten her, så kan man altså virkelig se, hvor dramatisk et landskab det er, og man kan virkelig se, hvor stor den her skrænt den er. Jeg synes, det er skideflot hernede fra. Hernede på hedearealerne, der har vi altså fundet noget, der godt kunne ligne spor af krondyr. For her er nemlig sådan en af de her veksler, der er. Det vil altså sige, en af de gange, krondyrene de går i normalvis. Det kunne altså være et fint tegn på, at der er krondyr. Så vi håber på at se dem. Og nu ligger der altså en lort igen. Og det er ved at have set rigtig mange af herude. Så nu tror jeg, det er ved at være tid for at sætte sig ned og håbe på at få de her krondyr at se. Der er en lille skov herinde bagved, og der ved jeg nemlig, at krondyrene de tit sidder i løbet af dagen. Så lad os håbe, at de skal lige ud og have en lille aftensnack. De her store, flotte hedearealer, vi har rundt om i Danmark, dem finder vi altså primært på de vestlige kyster. Men det har altså ikke altid været sådan. Efter sidste istid den var færdig, der var Danmark fuldstændig blotlagt, og der voksede ingenting. Men det skulle snart stoppe, fordi kort efter, der piblede det op med alverdens små buske og træer. Og det gjorde altså også plads til små pletter af hedelyng, hister her i Danmark. Danmark var altså på det her tidspunkt næsten fuldstændig dækket af urskov.
Men da menneskerne for ca. 6.000 år siden begyndte at fælde træerne og begyndte at dyrke ude i arealerne, ja, der skulle det stoppe. Og det gjorde, at vi fik store, åbne vidder igen. De var bare brugt som marker. På grund af landbrug fik vi altså udnyttet de her arealer så meget, at vi fik trukket alt næringen ud derfra. Og hvis man så sammenlægger det med alt den vestenvind, der har smidt sand ind over arealerne, ja, så har vi altså fået sådan et meget, meget næringsfattigt område her, hvor det er ganske få planter, der kan leve, som blandt andet vores lyngbuske her. Lynghederne, de toppede i omkring 1500-1600-tallet, og det var altså der, der var absolut største arealer med lynghede i Danmark. Sidenhen har vi så fundet ud af igen at opdyrke dem til forskellige landbrug osv. Nu er solen så småt ved at gå ned, og det begynder at blive en lille smule koldt. Og jeg må nok bare indse, at jeg får ikke det kronlyr at se i dag. Så det er vist lige at være tid for at vende hjem af. På vejen hjem kan jeg da til gengæld glæde mig over, at vi fik lov til at komme så tæt på råvildtet. Og jeg fik endelig set min bjergvipstjert. Det er jeg altså glad for. Og så så vi det, der må være Danmarks mest nysgerrige hare. Men alt det her, det tyder jo på, at vi skal lave noget mere video herude fra hedearealerne. Så mon ikke, vi skal lave en video til efteråret ude fra Hanstholm Vildtreservat, så kan vi se nogle af de her kæmpe store krondyrflokke, der er. Tak fordi du gad at se med. Vi ses derude. På vejen hjem fra Fosdalen har jeg altså alligevel fået lov til at komme helt tæt på en stor flok af krondyr, der går heromme bag ved mig. Og her kan man altså se den her hans kæmpe store gevir. Det er bare lidt en skam, at de er hegnet ind på en hjortefarm. Film fra Tralle Næs, den kan du finde her. Så skal du ikke vælte. Man kan altså rigtig mærke på blæsten, at vi er kommet til det nordvestlige Jylland. Det røvler jeg. Nordvestlige. Ja.